flot og faktisk ikke meget, meget sikkert. Vi har sendt nok 1000 folk derned efterhånden, og der er ikke en eneste, der har oplevet teori eller noget sådan. Folk snakker engelsk dernede, og meget imødekommende og glade for at få besøg. Det er også et relativt fattigt land. Et meget fattigt land faktisk. Det er de lande, som Danmark bidrager mest til med støtte kroner. Men folk er glade og overraskende lykkelige med det, de nu har, selvom de ikke har ret meget. Og det kan egentlig være en fantastisk oplevelse at få med. Og så er det sådan en sjov blanding af en masse stammekulturer og kristne og muslimer. Fastlandet er primært kristen, og Zanzibar er mest muslimsk. Og det går egentlig rigtig fint. I Svend, der er meget få samme sted på den måde, og folk lever i harmoni med hinanden. Og så er der de her masajer, som man kan se spredt rundt omkring i landet, som vogter deres heder og lever den kultur, de nu er vant til. Det er også en meget sjov oplevelse at finde ud af, hvordan de bor og lever. Og vejret i Tanzania er rigtig behageligt. Der er altid sådan omkring 30 grader og meget lidt regn. De regn det kommer sådan i meget faste perioder fra april til maj, og så igen lidt i november. Og temperaturen på safarien er sådan lidt lavere end Zanzibar, så det passer i meget fint, at man ikke har lidt for varmt på safarien. Og så er det så lidt varmere, når man har en badeperiode på Zanzibar. Så det er perfekt. Den bedste sæson, synes jeg, er sådan januar og februar, hvor der er trist vejr hjemme, men rigtig dejligt vejr dernede. Og så er det også der, hvor der sker rigtig meget i naturen. Den her store migration af gnuerne, hvor der er sådan en cyklus, hvor 1,5 million gnuer vandrer efter det grønne græs. Og i den periode, der er de sådan nede i den sydlige del af Serengeti, så det er nemt at komme til at opleve der. Men der, altså, dyrene er der altid, så der er altid masser at se og opleve i Tanzania. Og en fordel med Tanzania, nu har jeg selv været på safari i 8 lande i Afrika, og jeg synes ikke, der er noget, der kan måle sig med Tanzania, fordi der er bare flere dyr, end der er i andre lande, og så er det meget mere autentisk og mere vildt natur, hvor bakkerne i Sydafrika, det er sådan private resorts, der er indhegnet, og man kører tit på asfaltveje, så er det meget mere charmerende og meget mere vildt natur i Tanzania. Dyrene er meget mere frit, og det gør bare, at dyrene har det bedre, og derfor er der flere dyr også. Så er der Serengeti, hvor der er det største antal af vilddyr i verden. Som nok er det mest kendte nationalpark i verden. Og naturen der, det er de her kæmpe sletter, hvor man kan se til alle sider, og der er tit meget tørt. Og så er der så i andre sæsoner her, sådan efter regnsæson, hvor der er meget frodigt, og hvor det kan være meget, meget gult i sådan her, og blomster over hele. Så er der jo så er der Lake Manyara, hvor man kører rundt om en sø, hvor der er sådan en gravsten, der er søen helt lyserød på under flamingoerne. Og så er de kendte for de her løver, der har lært sig at klatre op i træerne. Det er kun i Lake Manyara, som de har lært sig det. Så det er en sjov oplevelse at komme med. Og så er der Tarangire, som minder lidt om Serengeti, men så har de her babab-træer, som er helt vildt flotte, sådan grafisk kæmpe store træer. Og det ligner sådan, at de vender forkert, fordi det grenene ligner rødder på noget. Og der er meget sjældent blade på. Der er også en rigtig flot park, hvor der er en permanent flod, hvor i den periode der i september-oktober, som jeg skrev før. Det er en god sæson at være i Tarangire, fordi der bliver meget tørt i mange andre parker, så derfor trækker dyrene mod den der permanente flod i Tarangire. Og endelig så er der Ngorongoro-kraterret, som er en helt specielt unik naturfænomen. En gammel vulkan på størrelse med Kilimanjaro, der sprang sig selv i luften for nogle millioner år siden. Og så er det så dannet sådan en naturlig krater, og I ser kanten rundt der. Det går så hele vejen rundt. Og så er der den her sø nede i krateret, der er skov og sådan helt unikke forhold i forhold til planter. Og derfor altså bare helt vildt frodigt, og derfor tiltrækker mange dyr. Så nede i krateret er den største koncentration af vilddyr i hele verden, hvor det er den største antagelse af det. Det er sådan en relativt lille
elefantskal i bilen, og de vil ikke også noget, og bilen er i hvert fald på størrelse med elefanterne, så det er ikke det er noget, de er ikke rigtig biler i hvert fald. Så sad vi der, og så kunne vi se, hvordan det ellers tog for sig af vores sportsretter, vi lige havde stillet fra. Til sidst så tog vi, så vi havde sådan en stor saftmandstuk med uforsyndet saft. Den tog vi også bare lige. Presset på den, så løbet slår af, og så tømte den her ud der. Men det er, altså, det er ligesom nogle specielle historier, man husker. Et af jer at sidde og se alle dyrene krydse af, og jeg har nu set det, jeg har nu set det. Men det er, det er altså fedt at få sådan nogle unikke oplevelser der. Ja, så vil jeg fortælle vores guider. Vi har lavet det her 10 år, så vi kender landet rigtig godt. Og vi har, jeg har selv prøvet at være på sådan en tur inden vi startede det her op, hvor jeg på sådan en tur med en lokal guide, som snakker i brokken engelsk og sidder og skriver mobiltelefonen halvdelen af tiden. Og det er bare ikke en særlig sjov oplevelse. Så vi har prøvet forskellige folk, og de sidste 8 år har været sammen med de her, der har kunnet løse, som er nogle rigtig, rigtig rare folk. Og det er sådan næsten familie for os. Det havde en gæbbar.
kommer virkelig ned og tage billeder af, så de fleste af vores kunder, de har nogle ret fine kameraer med. Så kommer så problemet bagefter, at man har de der mange tusind billeder, der lige er lidt, når man kommer hjem. Vi skræddersyrer vores rejser, så det er i fuld turen, præcis som vi vil have. Det er jer, der bestemmer, hvornår I rejser. Det er jer, der bestemmer cirka budgettet, som selvfølgelig afhænger af, hvor mange dage man vil have, hvor godt man vil bo. I bestemmer, hvor mange dage I vil have på safari, hvor mange dage I vil have på Zanzibar, og hvor I vil bo. Men selvfølgelig er det også for eksperterne, så vi kommer jo med råd til, hvad vi vil anbefale. På safari, der har vi gjort det, at vi prøver at finde nogle små, unikke steder, hvor vi får en speciel oplevelse og en personlig service. Og hvor det er simpelthen en del af selve safari at bo på de her steder. Fordi der er fantastisk udsigt, fantastiske omgivelser. Og det gør bare rigtig, rigtig meget, at man bor i de rigtige steder. Både i forhold til den rute, man er på, så man ikke skal til at køre for meget frem og tilbage. Men man skal bo lige der, hvor dyrene er. Og i forhold til den rute, man er på, så, ja, så det hele giver mening. Det var farmhouse, og det her ligger så Sevilla deroppe, så ligger ved kanten af det her Ngongo-krater. Helt over jords i kraterkanten, 2.300 meter højde, med udsigt over søen og det hele dernede. Det er et fantastisk sted at sidde og kigge. Og så prøver vi til at finde nogle lejre, hvor det er de her luksusteltet, som egentlig ikke har noget som helst med telt at gøre, bortset fra at der er den her telt omkring. Men det er et kæmpe stort telt med rigtige senge og bader og toilet i teltet. Og så bor man ellers midt ude på slemmen i Serengeti. Så man kan sidde og føle det vilde omkring, der kommer gnuer og zebra og også de elefanter helt tæt på teltet. Man kan godt føle sig lidt udsat, når man ligger derinde, og man kan høre dyrene, og man kan høre en løve, der brøler i fjernet, men man er sikker. Hvis det var sådan, at der smuttede en turist i Serengeti, så ville man selvfølgelig ikke have den form for underlægning. Så det er lige snart, man så for at lyne rigtigt ned, og hurtigt ind og hurtigt ud, så kommer der heller ikke myg ind eller noget som helst. Så det er en ganske sikker måde at rejse på. Og jo, med malaria er jo ikke det store problem med malaria frisk i Sydafrika. Men altså, når jeg er i Tanzania i 14-16 dage, så får jeg 1 eller 2 myggestik eller sådan noget. Altså, så chancen for, at det lige er en af dem, der har malaria, kan være altså bare meget, meget lille. Men de fleste af vores kunder, de vælger at tage malaria-tabletter, og det går ganske fint. Vi har aldrig haft nogen, der har fået malaria. Det har nogle enkelte, der har problemer med maven på grund af tabletterne der. Så det fleste tilfælde går rigtig fint. Det er så et billede fra Kilimanjaro, og som sagt arrangerer vi også Kilimanjaro-turen, men det er safarien, vi er kendte for. Vores Kilimanjaro-turen foregår fuldstændig på samme måde som vores safarier, men ens egen private guide, ens egen kok, bærer og alt, hvad der skal til. Super dygtige folk, som har bestedet, vi har nogen, der har bestedet Kilimanjaro mere end 800 gange, altså. Så de ved, hvad de laver, og de har nærmest været mere på bjerget, end de har været lidt på jorden. På Zanzibar, som sagt, kender vi de fleste hoteller. Jeg har selv boet på over 50 hoteller derude. Og så har vi så udvalgt en række hoteller, som vi synes er de bedste i hver sin prisklasse. Og så snakker vi bare med jer om, hvad I vil, og så booker vi det til jer. Og vi laver det til samme pris, som vi selv kan lide, fordi vi lever 1% af dem fra hotellet. Så det er ikke nødvendigt, det er noget op. Vi har heller ikke et stort dyrt butikslokale, vi skal betale for. Vi har ikke nogen investor eller nogen, der skal tjene penge på os. Så vi kan egentlig holde prisen ret på ret sted. Så man betaler bare for det, man får. Så hvis man nu går rundt herude på messen, så vil vi helt sikkert finde noget, der er billigere end vores safarier. Men det er så fordi, at man bare får mindre. Altså, det afhænger i første fremmest af, hvor man bor, specielt over safarien, som sagt, men også på Zanzibar. Der er alt for de her store resorts med mere end 100 værelser, og der er forskellige aktiviteter og stor udvalg af mad.
og så ja, så kan jeg sige til sidst, at vi altså, vi har nogle rigtig glade kunder, heldigvis. Vi får rigtig mange kunder, som har direkte anbefalinger fra andre. Vi er jo ikke så store, så vi har ikke det der kæmpe markedsføringsbudget. Så det var ikke meget med mund til mund, og så det er rigtig godt, fordi vi giver folk en god oplevelse. Inden på vores hjemmeside kan I se en masse beskrivelser fra vores kunder, der fortæller om deres ture, og anbefaler os ind til det, der trods 30. Men alle kunder har stadig under vores. Vi har en bane, der er inde på 9.3, og det synes jeg faktisk, at vi er det 6. bedste forventede rejsebue i hele Danmark. Så kan I sende os en mail, så sætter vi et specielt program sammen til jer og laver